kigger. Der har vi så onkel Frederik med nevøen Nikolaj. Han tager godt af i ham, ikke så? Så vidt ved, så ses de to ret tit. Der er lige udkommet en bog, skrevet af journalisten Linka, hvor hun har interviewet prins Frederik. Og der er nogle meget, meget dejlige billeder af de to sammen, hvor de blandt andet spiller det, der hedder håndfodbold. Hvis han glider sig lidt i øjnene, han har nok været spændt. Det er måske med middagslur nu her. Han er jo også kun lige 3 år. Ja. Og det er dejligt at se. De to, de er gode ved. Ja. Skal han sikkert til beskyttet af sit onkel og slumre lidt, hvis han bliver søvnig. Prinsen har været på jagt i Nordjylland, og dronningen kom et andet sted fra. Så mødtes de to så, mere eller mindre i toget, tror jeg. Og krone 65 skulle så være på vej herned til os med prinsesse Alexandra og prins Joachim og lilleprinsen. I baggrunden står hofdame Marianne Bol. Og dronningen i noget lyserødt, noget pink. Er det noget, I har set før? Ja. Noget nyt? Det skal jeg ikke sige, men det er i hvert fald noget, det kunne godt fat i. Jeg må se det lidt tættere på for at kunne sige det, men jeg tror faktisk ikke, det er nyt. Der kommer Marianne Bol. Og hun er jo dansk. Det er dronningens hofdame. Ja, ja. En af dronningens hofdamer. En af dronningens hofdamer, ja. Og vi kan vist også godt sige, at Marianne Bols datter Annick Bol, som er hofdame på prinsesse Alexandra, skal være fader. Og der er de så, altså en lille kort tur op ad kirkegulvet, op til de pladser, de skal have. Selvfølgelig tæt på døbefonden, så de kan følge med i barnebarnets dåb. Dronning Margrethe bærer den traditionsrige margueritebroche, som hun har fået af sin mor, som står tilbage fra dronning Ingrid og dronning Ingrids bryllup. Er det også derfor, hun har sit kælenavn Daisy? Ja, det har noget med det at gøre også, ja. Jeg er sikker på, at han ikke har holdt op med at sove middagslur. Det kan man se, ikke? Stakkels dreng der. Og det blæser kvintetten, der spiller Orologio Entrada. Dronning Margrethe, som vi tidligere var inde på, har haft en finger med i spillet. Vi mødte blomsterdekoratørerne i går, de sagde, at dronningen har ført gartnere fra Gråsten og gartnere fra Fredensborg sammen. Og de stod så hele aftenen i går og lavede buketter for at pynte kirken. Som I rigtig ser i sit fulde udtryk udefra her, hvor vi igen springer ind. Joachim, prinsesse Alexandra og lilleprinsen. Nu skulle indkomme i krone 65. Ja, de har mange biler i det kongehus. De er på vej nu op til kirken her. Kører rundt om, hvor klokkerne lyder fra Møgeltønder Kirke, den ældste fra 1333. Og her har vi så dagens hovedpersoner. De bliver altså sat af ved den anden indgang og skal så gå ind og så gå hele vejen op gennem kirken. Døbefonden står sådan for enden af våbenhuset nærmest. Hvor er hun smart, Alexandra, hva'? Det synes jeg nok. Det er en af de mere modige nederdele i det her selskab i dag, synes jeg nok. Hende designer Henrik Hvid, som jo laver meget af hendes tøj, er også inviteret i dag. Han må være inde i kirken. Jeg ved ikke, om han har haft en finger med i spillet her. Men altså, som sagt, han har i hvert fald designet lilleprinsens dåbskjole. Men prinsesse Alexandra går jo også klædt i en del tøj fra Charlotte Sparre, fra hendes veninde Charlotte Sparre. Det kunne det godt være, den der, men det skal jeg nu ikke kunne sige med sikkerhed. Nej, men der var der de lægger flæser i den, som der skulle være. Nu er klokkerne bag os i hvert fald holdt op med at bimle.
Eller Kile hedder det vel. Eller Ringe. Ringe, ja. Han så da godt velernæret ud, den lille dreng der, var. Han så da også godt tilpas ud. Ikke? Han vejer jo også mere, end prins Nikolaj gjorde, da han blev døbt, fordi bliver han der var sikkert ved med. et kilos forskel Ja. ved der fødsler, så derfor var han mindre, prins Nikolaj, Ja. end den nye Ja, det indhenter de jo altså ikke. Han har et forspring i lang tid. endnu. Ja. Marsklandet i baggrunden. Vi kan måske også se Vadehavet helt ude i horisonten. Og så den frodige skov omkring Schackenborg Slot i forgrunden. En dansk enklave i gamle slesvigske hertugdømme. Og nu rammerne om en prinsedåb, der tager sin begyndelse med, at menigheden synger Brorsons op al den ting, som Gud har gjort. Brorson, der var præst i Tønder og kom her tit. Samtidig med, at prins Joachim, prinsesse Alexandra og lilleprinsen skrider op af Møgeltønder kirkegulv, ledsaget af præsten Tue Rockjær Jensen. Og modsat Nikolaj, så han er vågen endnu, lilleprinsen. Ja. Og han ser rigtig sød ud i dag, synes jeg. Han ser lidt stolte ud, ikke? Ja. Prinsesse Alexandras familie. Anden række. Det er der nu godt. Ej, hvor er det sødt. Han er jo ikke engang fyldt 3 måneder endnu, lilleprinsen. Jeg må håbe, han ikke får tøj til 3 måneders babyer, for han ligner en, der godt kunne passe der var større. Og blæserne leverer John Dowlands The Most Highly Christian Yours Fourth of Denmark, altså en hyldest til Christian den 4. Blæsermusik fra 1600-tallet. Det første, der skal ske nu, er, at der bliver sunget, som sagt, en salme skrevet af Brorson, H.A. Brorson i 1734, op al den ting, som Gud har gjort. En salme, som har tilknytning til stedet her, som sagt, da Brorson var præst inde i Tønder. Op al den ting, som Gud har gjort. Det er jeg med på, undskyld.
Og så taler Conny Confessionarius, professor Christian Tudberg. Nåde være med jer og fra Gud vor Fader og den Herre Jesus Kristus. Amen. I dag bærer en mor og en far deres barn til dåben. En handling, der ikke findes mage til i denne verden. For der kan ikke for et par forældre tænkes noget mere afgørende og samtidig mere ærligt og oprigtigt. Det er forældre, der vågner om natten for at høre, om deres barn stadigvæk trækker vejret. De tager livets vilkår så alvorligt, at de med al deres bekymring og uro for deres barn bærer det frem til den Herre, om hvem og børnene det hedder. Han tog dem i favn og lagde hænderne på dem og velsignede dem. For der kan intet væsen tænkes så hjælpeløst og udleveres til andres opmærksomhed og kærlige omsorg som et nyfødt barn, hvis første livstegn er at skrige og klynge sig til dem, der giver det føde, trøst og ro. Barnet rækker instinktivt ud efter hjælpen, hvor den findes. Det er det samme som tro. Det er ubetinget at sig i en stærkeres vold og magt. Derfor sig ikke, at barnet ikke tror. Det gør ikke andet. Det gælder barnet. Det gælder også den voksne. Men for den voksne er betingelsen altid at indrømme sin afhængighed af andre eller noget helt andet. Og Jesus beder altid den voksne om at gå barnets vej. Hvis I ikke vender om og bliver som børn, kommer slet ikke ind i himmeriget. Det falder ikke alle lige nemt i en moderne verden, der mere hårdnakket end nogensinde hævder menneskets magt og selvhjulpenhed, og som anser troen for aldeles overflødig. Kun hvis det går højt, indrømmer man, at det kan være en særlig evne hos nogle, men andre mangler den. Men det er og bliver et selvbedrag, for troen, sådan som der her er talt om den, den tro kender alle mennesker uden undtagelse. Hvert minut sætter vi en større eller mindre stump af vores liv i pant hos andre. Er det ikke netop at tro? At have ubetinget tillid til den, hvis magt vi respekterer, og hvis kærlighed vi ikke kan være foruden. Og tilliden til, at andre vil tage vare på vores liv. Den tillid vokser og bliver stærkere og stærkere, jo ældre og svagere vi bliver. For det ved vi. Mange af os ender med at skulle bæres, ligesom små børn, og med det samme råb
om hjælp på læberne. Det er dåben et billede på. Enhver, der står med et livsfarligt sygt barn på armene, kan uden en præsts hjælp selv døbe barnet med de 3 håndfulde vand i Faderens og Søndens og Helligåndens navn. Der er kun én betingelse. Det er indledningen, der lyder sådan: Herre Jesus, modtag dette barn. Det er troens udtryk i den kortest og tydeligst tænkelige form. Med den samme tro bærer en mor og en far i dag deres barn til dåben. Og når barnets navn nævnes, svarer de ja på spørgsmålet om barnets tro. De tør det. De kan ikke lade være. For barnet råber om hjælp og går ud efter dem. Barnet tror på dem. For i forhold til barnet står de i den almægtige sted. Men da de ikke har hans magt og myndighed, bliver de et med barnets råb om hjælp og rækker sammen med barnet ud efter hjælpen, hvor hjælpen er at finde. Og sammen med barnet tror de, og den tro agter de ikke ringe. For siger Jesus ikke selv om børnenes adgang til ham? Lad de små børn komme til mig, dem må I ikke hindre, til Guds rige hører sådanne til. For hvor Guds rige er, der har troen nået sit mål. Der indfries Guds løfter. Der får barnet for tid og evighed. Gud, den almægtige himlens og jordens skaber, til far. Og Jesus, hans enbårne søn, til bror i liv og død. Og Helligåndens trøster og ledsager og talsmand hvert øjeblik i sit jordiske liv. Derfor takker Gud, fordi han for sin søns lidelses og døds skyld i dåben har friet os ud af mørksmagt og sat os over i sin elskede søns rige. Derfor siger vi om dåbsbarnets og om alle døbtes fortrøstning og fred, som vi om lidt skal synge. Sov sødt, barn lille, lig rolig og stille, og nøn på det navn med nåden i fang, al jorden til salighed givet. Nøn, Jesus er min, så farver og svin. Min Jesus er lyset og livet. Amen. Og efter Christian Todbergs tale synger menigheden nu de 3 første vers af Sov sødt, barn lille, skrevet af NFS Grundtvig. Og efter de første 3 vers, så kommer selve dåbshandlingen, hvor spændingen skal udløses som det prinsenavn. Og efter dåbshandlingen synges der så de sidste 4 vers af Sov sødt, barn lille. Orglet betjenes af Anne Kirstine Christiansen. Så
Og så kommer det spændende øjeblik. Prins Joachim har givet en kuvert til Pastor Turberg med navnet, og det er det første navn, der nævnes, der bliver prinsens kaldenavn. Nu starter selve dåbshandlingen. Lovet være Gud, vor Herres Jesu Kristi Fader, som i sin store barmhjertighed har genfødt os til et levende håb ved Jesu Kristi opstandelse fra de døde. Lad os alle bede. Vi takker dig, himmelske Fader, fordi du ved din enbårne søn har givet os den hellige dåb, hvori du gør os til dine børn og skænker os Helligånden med syndernes forladelse og det evige liv. Vi beder dig, tag i nåde mod dette barn, som vi bærer frem for dit åsyn. Indlem det i din troende menighed og bevar det i dit samfund, både her og hisset. Således taler vor Herre Jesus Kristus. Mig er givet al magt i himmelen og på jorden. Gå derfor hen og gør alle folkeslagene til mine disciple, i det I døber dem i Faderens og Søndens og Helligåndens navn, og i det I lærer dem at holde alt det, som jeg har befalet jer, og se, jeg er med jer alle dage ind til verdens ende. Og således skriver evangelisten Markus: mødrene bar nogle små børn til ham, for at han skulle røre ved dem, men disciple truede af dem. Men da Jesus så det, harmedes han og sagde til dem: lad de små børn komme til mig, dem må I ikke hindre, de Guds rige hører sådanne til. Sandelig siger jeg jer, den der ikke tager imod Guds rige lige som et lille barn, han kommer slet ikke i det. Og han tog dem i favn og lagde hænderne på dem og velsignede dem. Så vil vi da hjælpe dette barn til velsignelse ved at døbe det i Faderens og Søndens og Helligåndens navn. Modtag det hellige korsets tegn, både for dit ansigt og for dit bryst, til et vidnesbyrd om, at du skal tilhøre den korsfæstede Herre, Jesus Kristus. Hvad er barnets navn? Felix Henrik Valdemar Christian. Felix Henrik Valdemar Christian. Forsager du djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen? Ja. Tror du på Gud Fader, den almægtige himmelens og jordens skaber? Ja. Tror du på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfangen ved Helligånden, født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfæst, død og begravet, nedfaren til dødsriget, på tredje dag opstanden fra de døde, opfaren til himmels, siddende ved Gud Faders, den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde? Ja. Og tror du på Helligånden, den hellige almindelige kirke, de hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv? Ja. Og vil du døbes på denne tro? Ja. Felix Henrik Valdemar Christian. Jeg døber dig i Faderens og Søndens og Helligåndens navn. Amen. Og så er prins Felix blevet døbt. Et navn, der formentlig var lidt af en overraskelse. Mange. Den almægtige Gud, vor Herres Jesu Kristi Fader, som nu har genfødt dig ved vand og Helligånden og skænket dig syndernes forladelse. Han styrker dig med sin nåde til det evige liv. Han bevarer din udgang og din indgang fra nu og til evig tid.
Og så lad os alle, så det kan høres, bed Fader vor, det barn, som vi nu har døbt. I Jesu navn, Fader vor, du som er i himlene, helliget vorte dit navn. Kom med dit rige. Ske din vilje, som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Fred være med dig. Amen. I som er fadere til dette barn, I kan nu bevidne, at det er døbt i Faderens og Søndens og Helligåndens navn, og I skal vide, hvad I skylder barn, hvis fadere I er. Hvis det sker, at forældrene dør, før barnet kommer til skælsalder, det vil sige, før barnet bliver voksent, der skal, om I er der til stede, drage omsorg for, at det oplæres i den kristelige børnelærdom, for at det må blive i Kristus, lige som nu ved dåben er indpodet i ham. Fred være med jer. Amen. De 5 fædre er Martina Manley, grev Christian Ellefeldt Laurvig, Anne Bol, en barndomsven fra Hongkong, Daniel Sibley og Oscar Davidsen Sisby. Her hvor menigheden synger de sidste vers af Så sødt barn lille. Mens prins Joachim og prins Felix lytter til. Og nu fremsiger konfessionarius Todbærer bønnen og velsignelsen.
Lad os alle bede. Herre vor Gud, himmelske Fader, vi takker dig af hjertens grund, fordi du har ladet os komme til den nådefulde dåb, og derfor vor Herres Jesu Kristi skyld har tilsagt os vores synders forladelse, Helligånden og det evige liv. Vi beder dig, hold os fast i tilliden til din nåde og barmhjertighed, så vi aldrig tvivler om dit tilsagn i dåben, men tror os dermed i alle fristelser, og giv os ved din Helligånd at vogte os for synd, og bevare os i vor dåbsnåd, indtil vi bliver til evig tid salige ved din elskede Søn, Jesus Kristus, vor Herre, som med dig lever og regerer i Helligåndens enhed, en sand Gud, fra evighed og til evighed. Herren være med eder. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lade sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Og så skal Vestjysk Musikkonservatoriums kor fremføre Sound the Trumpet. Et gammelt nummer af Henry Purcell. Vestjysk Musikkonservatoriets kor
under ledelse af Gislinge gav os The Trumpets. Og nu er gudstjenesten ved at, barnedåben ved at nærme sig sin afslutning. Kan man også se på prins Nikolaj her. Prins Felix ser ud til at have sovet det meste af barnedåben. Vi mangler kun en enkelt salme, Lover den Herre, som skrev sin historie til 1680, og det er i øvrigt verdens mest sungne salme overhovedet. Og efter salmen, så er der den musikalske overraskelse, som vi vender tilbage til. Men her, Lover den Herre. Og sådan sluttede Lover den Herre i smuk sang mellem menigheden og Vestjysk Konservatoriums kor. Og nu er det så, der kommer en musikalsk overraskelse, som jeg tror har noget med orglet at gøre. Lurer mig, om det ikke er Frederik Magle, der jo spillede ved prins Nikolajs dåb for 3 år siden, der vil fremføre et stykke orgelmusik om et øjeblik. Og det er så det sidste indslag ved barnedåben i Møgeltønder Kirke, hvor uvejret nu nærmest er brudt ud uden for kirken.